Hej YouTube, The Night Game og her. Vi er lidt i grief-humør lige for tiden, og vi tror, der ligger nok et hus derinde. Jeg skal væk. Det kan jeg godt sige dig. Ja, han lægger lidt. Og vi er inde. Hvis du skyder en TNT perfekte bare én gang, så har vi fået alle chestnes. Hvordan kan du se det? Lol. Klamt. Hey, obsidian. Det kan vi bruge til vores home. Vi pauser videoen, for vi gider ikke at have, at den bliver for lang med, at vi bare skal se os lege rundt og spille dumme. Hej hej. Indtil videre. Du stopper den bare. Så bruger vi bare et